Først og fremmest har vi oplevet en hel masse meget engagerede unge mennesker, som bare har haft hænderne i tingene, og som har store smil på, og som bare har fået en kæmpe en på opleveren. De har oplevet så mange forskellige fag, som mange af dem måske slet ikke kendte. Som erhvervsplaymaker, så er det bare mega fedt at se, at vores tre erhvervsskoler i Roskilde går så tæt sammen i et samarbejde om at vise de unge, hvad erhvervsuddannelserne har at byde på, og hvad muligheder der er. Jeg synes, det er fantastisk at se, at der på alle uddannelser står der unge fra uddannelserne, som fortæller deres vej ind i det, og hvorfor de har valgt at gå den vej. Og det er super godt. Når vi bliver værtskommune for DM i Skills, som løber her fra den 18. til den 20. april i 2024, så er det også, fordi vi i Roskilde gerne vil sætte fokus på, at man kan lære på andre måder, og at vi har en praktisk faglighed og en praktisk indgang til det at lære og det at studere. Og det synes jeg i høj grad, at de unge får set i dag. Og det er noget af det, de blandt andet også skal se på DM i Skills til foråret, at man kan, at det at lære og studere er også med en bog og på en computer, men det er i høj grad også med hænder og krop. Og det bruger vi faktisk et helt år på at slå et kæmpe slag for i Roskilde Kommune.